Hvis vi lige sådan... Time at drikke. Og vi er nu op til jer. Jeg begynder at fryse sindssygt meget, mand. Hvad siger du? Jeg begynder at fryse helt vildt. Drik. Er du vildt nu? Vent. Drik. Lasse, du er svin. Er du med på den? Du er svin. Hvem er svin? Lasse. Hvem er Lasse? Lasse Nielsen. Det var 1,5 liter. Halvanden. 2 liter. Nej, 1,5. Det er 2 liter. Det er 1,5 det her. Der er 2 liter. Det er 1,5. Hold din kæft, der er 2 liter. Nej, det gider ikke det der. Vi skal have proofs. Hold din kæft, der er 2 liter. Kan du spille herop til? Der er 2 liter. 2 liter er drukket. Her mangler 4. Og hvor langt tager han igen? Vi starter 31. 31 starter. 47 minutter. 47 minutter har Simon til at drikke 4 liter vand.